ikke ned i lønningen. Prøv at se her. Bamses gummistøvler, der er. Kæft, nogle store gummistøvler. Så er vi rykket ned i Bamses hus. Buha, fy for helvede. Hold kæft, hvor Jan har ønsket at komme med, fordi vi skal lige høre aftens kyserhistorie fra selveste Bamses egen stol. Du sidder klar. Jeg skal lige have en honning først. Det er ligesom Bamse. Så leger du Bamse. Nu tror du, skal jeg klare det. Der er ikke noget honning i. Der er ikke noget honning i. Nu skal vi have en gyserhistorie. Så sæt den der ned, Carsten. Ja. Værsgo til dig, Jan. Slår lige stankerne op. Det er over uhyggelige afsnit af Bamse. Okay. Det er jo lige nogen, de sad bare lige derhjemme, lige tændt for fjernsynet, skulle bare rigtig se hygge med sådan noget forskellige slik og alle mulige legetøj og sådan noget, og noget lakrids, ikke noget stærk lakrids, bare sådan en sød lakrids. Så lige pludselig, så kom der Bamse, så lige pludselig, så siger Bamse, kom så her, kylling, så tager jeg kraftedet med min kniv, skal jeg halspulsåren over på dig. Så blev de bare mega bange alle sammen, fordi de troede nærmest ikke deres egen ører. Hvad var det, der skulle til at ske for Bamse? Men så heldigvis, så havde de bare hørt forkert. Så Bamse, det eneste Bamse han havde sagt, det var bare, nu kommer jeg lige over og leger med trillebørnælling. Okay, så de har bare hørt forkert? Ja, han sagde bare noget til Ellen. Han sagde noget andet end det, de troede, han sagde. Ja, okay. Ja, det var aftens gys. Fortalt. Så de har ikke, at han er ikke været så stor halsen? Nej, det er han ikke. Okay. Nej, det er han ikke. Jeg må også sige, at mine unger er blevet tosset, hvis du har gjort det, Jan. Det har været en spændende dag her i Danmarks store mediehus, DR-byen. Synes ikke, det var spændende nok? Jo, jeg synes, det har været... Altså. God vejrudsigt, du fik leveret, og en god gyserhistorie nu her. Jeg har engang været rundvisning ude i TV-byen ude i Søborg. Ja, det er sgu også. Der var det før, ja. Det var meget, meget federe. Ja, det okay. Synes jeg egentlig også. Altså, jeg vil nu i hvert fald sige tak for nu. Se med igen i næste uge. Drys godt. Der er meget højt til loftet herude. Altså,